18-årige Alexander De Filippis kan godt lide at se tv i sin fritid. Jeg er meget glad for de forskellige Discovery-kanaler. Nu har Alexander som en af de første så fået en helt ny tv-kanal. Kan I høre mig derovre? Ja. Den hedder Kære TV og er slet ikke som de andre. Jeg synes, det er en spændende mulighed. Kære TV er et forsøgsprojekt, der henvender sig til handicappede og unge udviklingshæmmede. Formålet er, at tv-kanalen skal erstatte en del af de hjemmebesøg, kommunen bruger tid på. Borgeren kan komme i kontakt med os her i specialvejledning dagligt via det her Skype og kan få råd og vejledning. Samtidig skal den give mere tryghed for borgere som Alexander. Hvis der jeg får nogle problemer med eksempel rengøring eller skal ud og købe ind, så kan jeg lige kontakte min specialvejleder og få noget hjælp der. Ligesom mange andre kommuner er Horsens i gang med at afprøve ny teknologi på velfærdsområdet. Kære TV er et skridt på vejen, men det skal ikke helt erstatte kontakten mellem kommune og borgere. Der er selvfølgelig nogle ting, hvor det er vigtigt, at der sidder et menneske overfor, både lytter og også den der fornemmelse af, måske en berøring, at der er nogen til stede ved en. Men det her kan skabe en tryghed, hvis man er usikker på noget i løbet af en dag. Jeg skal bare dobbeltklikke på den. Alexander bor i dag på et beskyttet kollegie, fordi han har Asperger. Han håber, at Kære TV kan være med til at gøre ham mere selvstændig, så han i fremtiden kan klare sig selv. Så kan jeg bruge den her til at hurtigt få fat i den. Er vi færdige? Ja, det er super. Tak for det. Jeg slipper lige kameraet. Var det godt nok? Ja, tak. Ja, super.